Der. Hej guys. Og i dag skal jeg lave sliktestes, eller sådan nogle slik, som jeg åbenbart har prøvet at spise før. Men i dag er det virkelig noget slik, som jeg skal prøve at lave satisfying ud af. Jeg sådan kiggede på nogle videoer, hvor det virkelig laver satisfying med slik. Så i dag skal jeg prøve det. Haha. Ses til den første slik. Jeg har cøliaki. Ej, der er det lige forfra. Men jeg har cøliaki med gluten. Så derfor har vi købt glutenfri bounties. Eller brownies, hvad nu det hedder. Så lad os åbne den. Tænker jeg da. Prøv lige at kigge, hvordan det ser ud. Det er helt sindssygt. Jeg skal prøve at spise det alene. Mor, henter du ikke lige en saks til mig? Hent lige en saks til mig, mor. Nu når vi lige venter på, at min mor henter lige en saks, så kan vi rykke videre til den anden slik. Det er bananer med sukker og vingummier. Jeg har prøvet at smage dem, og de er virkelig lækre. Er de gode? Er de gode? Ah, der er saksen. Okay. Mens jeg nu sidder og spiser min slik, så lad os rykke videre til den slik, som vi har ventet på. Vores glutenfri bounties. Og her er vores saks. Min lillebror forstyrrer lidt, og han lader lige der, og nu går han ud. Ja. Vores bounties. Grunden til at så er glutenfri, det er fordi de fleste bounties har gluten i sig. Ej, dem kan jeg ikke så godt lide. Jeg har aldrig smagt dem før. Ej, dem kan jeg ikke lide. Lad os rykke videre. Vi er rykket videre til den anden slik. Og jeg havde den ikke engang i hånden. Jeg pausede bare. Men ja, det er chokolade, sagde min mor, men ej, lad være. Lad os få åbnet den her lort her. Vi ses. Ej, jeg skal bare lige åbne den. Det er sgu da chokolade. Ej, det er så god. Ej, det er bare sådan en chokolade. Ej, det er god. Der er Smarties i. Er der jo gluten i Smarties? Ved hvad? Jeg gør bare ikke mere. Jeg var spist den færdig. Jeg skal rykke videre til den anden slik. Det knaser virkelig bare. Ja, det gør det. Det var så god. Så lad os rykke videre til den anden slik. Det er den her. Det er cremebananer. Skambananer. Ligesom det her. Man kan gøre det forskel. Det her er bare kæmpe. Au. Det er bare kæmpe. Og så har de, hvad hedder det nu? Vingummier i sig. Og så er der chokolade over. Lad os få åbnet den her pakke her. Ej, kig lige. Søst. Holy crap.
Og hvis I kan se, så er det her ikke vores hus. Vi er over i Bosnien lige nu. Wow. Wow, det er så det svært. Wow. Jeg tror nok, at det her er en anden slags. Det er gode. Lækkert. Lad os rykke videre. Den aller sidste slik er sjov. Den anden sidste slik, det er vingummi hajer. Dem her har jeg også prøvet at spise før over i Jumping Fun, men det var sgu da let at åbne. Det er en blå haj. Det er præcis den. Ej, det er god. Og lækkert. Orange. Wow. What the heck, der er mange farver. Wow. Okay. Lad os gå ud her. Jeg tror altså ikke, at jeg kan finde den aller sidste slik. Kigger lige om bag telefonen her. Jeg gør det lige igen. Men hvis der ikke er den sidste slik, så skal vi da bare afslutte videoen her. Men jamen, den er her bare ikke. Så må jeg bare finde den alene og spise den. Men ja, lad ses. Og husk at like og abonnere. Jeg har ikke så mange. Jeg har sådan 13 abonnerer. Og sådan måske. Sådan omkring måske sådan 70 likes eller et eller andet. Men jeg har heller ikke. Jeg har mange videoer, men overhovedet ikke mange likes. Men rigtig mange videoer. Og visninger. Og heller ikke så mange abonnerer. Så skynd jer ned og abonnere på den her video her. Det er mega fedt, hvis I abonnerer. Og også hvis I er en af mine venner, så skal I i hvert fald abonnere. Så vi ses igen en anden dag, indtil vi ser hinanden på YouTube igen. Hej hej.